Og der gik starten, og det der rent taktisk selvfølgelig er interessant. Det vil være, hvordan man stikker Stina Troelsen utrolig hurtige topfart, men hun vælger simpelthen at tage den på hånden med Dagmar Fester lige efter sig. De to har også personlige rekorder, som kun er cirka 1 sekund fra hinanden i Stina Troelsens favør. Så det bliver rigtig, rigtig interessant. Og i aftenen har vi Josefine Rytter, Maria Larsen, Sara Mikkelsen og Line Flodhus. Det er altså lagt godt fra land her, hvor jeg har cirka 31-32 på første omgang. Det er altså rigtig, rigtig fint tempo. Og nu har jeg 60, 61, 62, 63. Det er altså et blæsende tempo, der bliver åbnet i, og umiddelbart så ser det altså ud til, at den danske mester skal findes mellem Stina Troelsen og Dagmar Fester Olsen. Om tredjepladsen er der altså lidt mere spænding. Det er Josefine Rytter, og det er Maria Larsen, jagtende. Og der er altså ikke super langt imellem dem. Og her kommer vi ind på opløbet på tredje omgang, og det bliver spændende. 1.32, 1.33, 1.34, der er stadigvæk rigtig godt tempo på. Og det bliver altså spændende. Stina Troelsen trækker fra Dagmar. Og spænding bliver der om tredjepladsen her, hvor Maria Larsen lukker hullet op til Josefine Rytter, så bliver det spændende, om hun kan gå forbi her. Men umiddelbart sikkert til altså ud til, at det bliver Stina Troelsen, der tager det danske mesterskab i ny personrekord 2.07. Og det bliver Maria Larsen, der tager bronzemedaljen, og det er altså ny dansk juniorrekord og arenarekord. Så Stina Troelsen forbedrer altså sin egen juniorrekord, som hun overtog fra nærmest legendariske Heidi Jensen med næsten